Jeg har fået en basketbold. Og en basketballkurv. Jeg har altid gerne ønsket mig at score. Men det er lidt svært. Rasul, er det dig? Jeg lader pipi. Jeg har et problem. Jeg kan ikke score. Vil du ikke nok hjælpe mig? Jeg lader pipi. Jeg lader pipi. Tak for hjælp. Jeg prøver nu. Tak for hjælp, jeg lader pipi. Jeg lader pipi. Han er væk. Lav, spil mig. Okay, men jeg er ikke så god. Kom nu bare. Jeg vil aldrig spille med dig igen.